Hvad så det er altså? Det er Kovetas her, og jeg er tilbage med endnu et afsnit Ark inde fra Ark-serveren. Jeg ved faktisk ikke, om serveren har et navn, men nu kalder vi... Wow, det var tæt på. Men I kan nok se, jeg har fået mig en lille fugl her, og den hedder Noller Niels. Og det var en fugl, jeg var med til at fange på en af Sakis livestreams sammen med Saki og The Mission. Og jeg har selvfølgelig optaget lidt af det, så der kommer et klip ind her, hvor I kan se, hvordan det kom til at gå. Og ja, så ses vi på den anden side af det. Skal jeg finde en i okay level, eller skal den være? Det skal bare være til at håndtere. Der er en 76'er herovre. Og der er en 40 dernede. Oh. Skal det være den der 76'er, eller hvad? Det kan vi godt. Den ser altså også pæn ud. Er det den her? Ja. Hvordan gør man så? Vi venter til den sætter sig ned. Men du er da dum. Sæt dig ned. Hvor er der? Og så, du skal lave sådan nogle tranquilizer-pile med narcotics og pile. Okay. Og så skal man skyde den. Jamen, det kan jeg jo næsten ikke gøre lige nu. Sådan. Har du sådan nogle? Masser. Men du sagde, at jeg skulle lave nogle narcotic eller trank arrow, ikke? Jo. Er det bare med normale stone arrows, og så putter man bare den der ting på? Ja. Okay. Den er i gang med at flyve væk. Ja. Eller prøve. Men er det ikke bedre, at jeg lige venter til, at jeg har tingene til det, fordi jeg har ikke... Jeg kan bare skyde den ned. Nå. Eller jeg kan lade dig skyde den ned. Nej, du må gerne. Vil du skyde den ned? Ja, okay. Ja, cool. Jeg hopper over til dig. Må. Jeg har ingen tiltro til det her. Du skal ikke skyde mig ned, Kora. Jeg bliver nødt til lige at gå i sikkerhed her. Kora? Ja? Du mister ikke den, min... Din crossbow? Ja. Jeg vil gøre, hvad jeg kan. Er den bare et bæst, eller hvad? Ikke lige så god som Comkeens, men den er okay. Jeg har ikke nogen bedre. Kan jeg ikke equip den, mens jeg flyver? Nej. Så du skal skyde den ned fra jorden af. Okay, hvor er den? Den fløj den her vej, herovre af. Er det den her stadig, ikke? Jo, det er stadig den her omkring. Okay. Nu lander den. Eller hvad? Jo. Eller... lande den? Nej, den er stadig oppe, men nu lander den. Okay, den snyder sig. Snyder dig. Ja, du kan godt skyde den, selvom den ikke er landet. Ja, men nu flyver den ind i træerne. Ja, så er det svært at se den. Den er en trold, altså. Og hvor blev den der fugl af, jeg havde? Den holder herover. Nu hvor vi snakker om den, så er den altså hoppet ned på jorden igen. Men nu må den tage sig sammen. Skal jeg lige få den til at hoppe op? Nej. Hvor er det? Den herover? Den flyver opad nu, tror jeg. Jeg tror altså, du har flyttet den forkert vej, sagde dreng. Hvad er det her? Hvad er det, den er i? Den er level 12, ikke den. Den var level 70 eller sådan noget. Ja. 76. Der er en hernede på jorden. Hvad er det for en? Den er i level... Det kan jeg sgu da ikke se. Jeg må også kigge. Tror jeg. Okay, så gider vi heller ikke den. Du skal jo ikke skyde den, så mister den liv, der, Mission. Jeg skød den med en trank pil. Nå. Godt gjort, der, Mission. Jeg er bare lidt bange for, at jeg skød den ned. Sådan, så den allerede ligger nede. Nå. Men jeg kan ikke finde den. Er en trank pil? Ja, jeg har skudt en på den før. Nå, den er her. Den er her. Vi har fundet den. Den er tranket, Kora. Yeah. Hvordan giver jeg slip på dig? Du har du nu. Så skal vi vel bruge sådan nogle bær, ikke? Nej, ikke. Kød. Kød. Så hvor er den henne? Nå, den. Den er herovre. Jeg har noget raw meat. Skal vi ikke have sådan noget prime piss? Ja, det kan vi gøre. Den er ikke sådan, så den lige pludselig bare vågner og sådan rigtig, hvad laver du her? Agtig. Jo, du får et kæmpe chok, og så skal du give den et navn. Vi skal skynde os at finde på et navn til den. Jeg ved det allerede, hvad den skal hedde. Kom i gang. Nå, okay, fint. Nej, okay, det er en mail, så ved jeg ikke, hvad den skal hedde. Ja. Nej, jeg ved godt, hvad den skal hedde. Okay. Så er det lige meget chat. Men hvis folk har nogle forslag, så kan det være, at jeg kigger på dem alligevel. Så er det ikke lige meget chat. Jeg kan også smutte tilbage og hente noget, der tæmmer den lidt hurtigere. Var det en dreng eller en pige? Det er en mand. Okay. Han køn. Matte. Matte! Jo, det er mykker bra! Hvad siger kibbel? Det er lavet med dodo. Er det ikke spild af kibbel, når det er den... Saki, jeg har nok, og jeg skal ikke bruge mere. Ikke umiddelbart i hvert fald. Men kan jeg angribe dig egentlig?
Ja, det tror jeg. Prøv. Du skal flyve først. Wow, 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 wow. Angreb du lige mig der? Nej, det var Kobra. Jeg gjorde ingenting. Jeg har bare stået og kigget på min lille uskyldige fugl. Hvorfor skal jeg have skyld? Det var det samme med Torchen. Torchen. Jeg er bange for at ramme hurtigt, Karl. Skal jeg hente mere eller lige meget? Det er lige meget. Det er lige meget. Okay. Jeg ved ikke. Nej, hvor fint og close. Nå, hvad var det, vi blev enige om, den skal hedde? Nuller Nils, ikke? Nuller Nils. Ikke, yeah. Ikke Nuller Bills. Ikke Nuller Bills. Så skal jeg bruge en sadel, ikke? Nå ja. Nå jo. Hvad kræver det? Den er level 87. Hvis du er hurtig, så skynder du hen og nakker hurtigt, Karl. Jeg er ikke den, Kova. Nej. Åh, jeg nåede det ikke. Kan jeg ikke bare låne den der fra unavngivet? Jo. Du skal ikke spise min lort, nu forsvandt den. Ej, I skal ikke stå og spise hinandens afføring ind i mit hus. Det må I finde et andet sted lige og praktisere. Sagt, de vender hver sin vej. Ej, men kraftedeme. Det ikke er svært at bygge hus, altså. Jeg ved ikke engang, hvad vej ser pænest ud. Det ser pænest ud, at de vender ud mod, ikke? Nej. Nej, er den ikke den anden? Jeg vil sige den anden. Den anden er pænere. Ja. Altså, den anden. Det der, det var den, vi godt kunne lide for helvede. Nej, Kora. Nej, det er den her, der er god. Vi skulle ligesom bare drille ham yderligere. Kora, nu synes jeg lige, vi skal stoppe. Men jeg er dehydreret. Kora, find mig noget vand. Jeg kan tisse dig i munden. Nej. I dag, I står og spiser en andens afføring. Jeg skal sige, at jeg ikke drikker dit urin. Jeg spiste ikke noget afføring. Hvad er der ulækkert ved det? Det er ren overlevelse. Nej, det var langt ned. Jeg ramte ikke lige vandet. Jeg glemmer nogle gange lige, hvor vandet er. Ja, det gik jo egentlig fortræffeligt med at få fanget sådan en her krabat. Og tæmmet den. Den har lagt en lort, hvilket jo er super sødt. Vi skal lige have måske lagt noget meat ind i den, så den ikke går hen og sulter. Det tror jeg faktisk ikke, den vil have så godt af. Så det må vi måske lige tage at kigge på. Men mindre den selvfølgelig spiser spoiled meat, jeg ved det faktisk ikke. Det der holder lidt endnu, men den der, det holder altså ikke. Åbenbart. Men vi smider det lige ind i alligevel, fordi at, jeg tror faktisk ikke, den er godt af det. Men vi skal i hvert fald tage en tur på den her. Og jeg har sådan semi-lært, hvordan man bruger den. Jeg har selvfølgelig glemt det i mellemtiden. Men hvis vi kigger her på kortet, så skal vi over til de der cirkler i bjergene. Vi skal måske lige have vores metal pickaxe med, eller metal pick, sådan så vi kan mine noget metal. Fordi at jeg brugte rigtig lang tid i sidste afsnit på ligesom at mine noget metal. Og nu er det sådan set sådan, at jeg har faktisk snydt lidt hjemmefra. Og har minet lidt, ikke meget. Der ligger min metal pick, den tager vi lige med. Og jeg har faktisk også fundet fundet nogle ting her, som noget cloth, og jeg har lavet noget hide armor og sådan lidt forskelligt. Så det er altså meget fint, og her har vi lidt metal faktisk. Så jeg tror måske, at vi sætter ild i den der, lige får høstet noget træ. Og så kan det være, at vi måske lige får lavet os en metal hatchet, før vi tager afsted. Det er selvfølgelig også risikabelt, for vi kan gå hen og dø af det fuldstændig. Og vi skal også lige have drukket noget vand. Men jeg tror alligevel, det kommer til at blive en spændende ekspedition, som jeg godt kunne gå hen og tænke bliver succesfuld. Og det der, det var sådan en lidt dum måde at gøre det på. Det var ikke helt gennemtænkt. Jeg har heller ikke rigtig noget mad. Så jeg skal have fundet mig i hvert fald en dodo, vi lige kan dræbe måske. Men vi skal i hvert fald lige have noget vand først, tænker jeg. Men vi må lige se, om vi ikke kan finde en dodo, vi kan dræbe. Fordi det ville være en rigtig fin måde lige at få lidt mad på. Hvor meget liv har vi tilbage? Vi har 22. Det var ikke rigtig særlig meget. Det var rimelig dumt at tage sådan et kæmpe spring ud over det. Ud over alle bjerge, eller i hvert fald det ene bjerg. Så må vi se, om vi kan finde en af de her dodos. Så må vi spise nogle bær. Det tror jeg heller ikke gør så meget. Det er bare vigtigt, at vi lige får lidt mad i maven, sådan, så vi kan regenerere lidt liv, tror jeg. Så længe man ikke spiser de forkerte bær, så burde det faktisk være ganske udmærket. Så
skal vi bare lige prøve at se, om vi ikke lige kan finde en. Fordi vi skal også putte lidt mad i maven på vores fugl. Sådan så han ikke går hen og sulter eller et eller andet. Det vil være højst uheldigt. Der er en dodo her. Så tror jeg også, når vi har dræbt den, at vi så, så småt er klar til at tage videre på ekspedition. Level 60. Dodo. Okay, vi fik der lidt meat. Ikke meget, men lidt. Er der en til, vi lige kan spotte her, eller... Eller også så kan det være, at vi måske bare skal prøve at give os i kast med at tage på eventyr. Det kunne godt tænkes. Men jeg tror også, at hvis der vi har vores fugl, så kan vi lave de der, der angreb. Wow, jeg blev lige kørt rundt der. Jeg ved ikke, hvor er han. Så kan vi også lave vores angreb og angribe nogle dinosaurer. Hvor vi, vi skal drikke igen allerede. Hvor vi så kan få noget mad den vej igennem. Det tror jeg også vil være en god idé. Og jeg synes, det er ret tåget faktisk. Jeg ved faktisk ikke, hvor længe en dinosaur kan leve uden at have mad i maven. Men jeg tror, det er lidt længere tid, end jeg kan. Jeg dør rimelig meget, men så lever jeg selvfølgelig op igen. Det gør den ikke. Når den første er død, så er det farvel og tak. Så vi må lige prøve at se, om vi ikke kan finde en vej op ad det her bjerg igen. Så er vi ved at være tilbage med vores lille fangst, vi har fået gjort os. Der er også et drop derovre. Jeg ved ikke, om vi kan nå derhen. Det er værd. For sidste gang, jeg prøvede at tage et drop, der døde jeg faktisk lidt. Så det er jo så knap så fedt. Men nu bliver vi nok nødt til at lige få lavet noget mad, fordi det ser ikke godt ud for Covetas Gaming. Jeg ved ikke, hvor meget man egentlig bruger på at lave mad. Men lad os da prøve at light fire og så se, hvad der sker. Jeg ved ikke, om der var nok træ her i, var der det? Vi smider bare lige 100 ind, og så lighter vi fire. Sådan der, så kan vi lige smelte det, og så kan vi lige tage et kig herinde på, hvad vi skal bruge for at kunne lave en hatchet. Der skal vi bruge 8 metal og 10 hide, og vi har lidt hide her, og vi mangler lidt metal, men ellers så kan vi lave en. Vi kan også lave en metal pick mere, hvis det er, vi altså vil det. Jeg ved ikke, hvor meget har den her tilbage. Kan man egentlig se, hvor meget den egentlig har? Nej, det ved jeg ikke, om man kan. Hvad så? Flint. Access inventory. Vi har lidt bøf her til dig. Jeg ved ikke, om du vil have det. Godt være, du vil det. Jeg ved egentlig ikke, hvad du spiser. Jeg går ud fra, at du spiser kød. Vi skal også have lavet nogle flere af de her storage... undskyld. Storage boxes. Så lad os lige prøve at se, hvordan man laver dem. Så skal vi bruge noget thatch. Okay, det er en storage box, og der er det så en large storage box. Så der skal vi bruge noget wood og thatch. Så jeg tror lige, vi tager vores stone pick, og lige den har vi faktisk på os. Og så går vi ud og lige prøver at fælde noget træ og få noget thatch. Så skal vi selvfølgelig også bruge noget mere træ. Men så kan vi lave nogle flere af de der bokse. Det tror jeg måske vil være en meget god idé at gøre. Jeg ved faktisk heller ikke, hvor langt væk ting spawner igen fra... Fordi jeg ved, at hvis der man fjerner nogle ting for tæt på der, hvor man bygger, så kommer de vist ikke igen. Jeg ved ikke rigtig, hvad reglerne er for det. Så det bliver interessant at se. Hvor tingene kommer tilbage, og hvor de ikke gør. Vi skal have fundet noget mere vand igen. Jeg skal have lavet mig sådan et water jar, eller hvad det hedder, sådan, så jeg kan drikke... Når som helst og hvor som helst, mere eller mindre. Så det er måske også en af de ting, vi skal kigge på i dag. Jeg har sådan en... jeg ved ikke, hvad de hedder. Sådan en... det kan vi lige tage et kig på, når vi kommer tilbage. Sådan en ting, som gør... Jeg ved ikke, hvad det hedder. Men det er ikke sådan... Jeg har ikke lært at lave et water... Et eller andet... Jug, tror jeg, det hedder. Men jeg tror godt, jeg kan lave en alligevel. Måske. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Der er lige den her, tror jeg. Okay, det er ikke super ideelt det her. Men vi skal bruge maden og hide, så vi bliver ligesom nødt til nogle gange. Jeg ved ikke. Sådan der.
Okay, vi er tæt. Okay, vi er døde simpelthen. Eller hvad? Nå, vi er bare besvimet. Jeg tror lige, vi er døde. Der blev jeg lige lidt nervøs. Fordi det ville ikke være så fedt, hvis vi er døde. Ikke at vi er langt væk fra, hvor vi bor, men det ville ikke være ideelt. Alligevel. Og så kan vi bare ligge her og kigge. Det ser lidt kritisk ud lige nu, men jeg tror, vi skal overleve alligevel. Og nu dræber vi altså lige denne her, fordi at det vil ikke skade med lidt ekstra mad. Og så kommer vi ellers tilbage og kan lige lave nogle storage bokse. Og så tror jeg faktisk også, at vi har nok metal til, at vi kan lave en metal hatchet. Og så er vi ellers klar til at tage på eventyr ud for mine lidt metal, tror jeg. Access inventory. Vi har 16 nu. Kan man egentlig smelte mad herinde? Nej, det tror jeg ikke, man kan. Og vi skal allerede nu have vand igen. Så det kan godt være, at jeg ligesom skal have lavet mig sådan et water jar. Eller water jug, eller hvad det hedder. Jeg tror, vi har sådan en blueprint. Det er det hedder. Water jar. Jeg ved ikke, hvordan man så gør med sådan en hår. Hvad er cementing paste? Hvad er cementing paste? Det ved jeg ikke, hvad er. Oh. Det er ikke noget, man skal lære, vel? Det er vel bare noget, man finder. Jo, det er noget, man skal lære. Can only be crafted at mortar and pestle. Og så er det jo så heldigt, at vi har sådan en. Herinde. Vi skal have noget vand. Det er det, vi skal. Vi skal lige ned og have noget vand. Det ville være lidt dumt at gå hen og dø af det. Vi døde af det. Ikke ideelt, det må jeg da ærligt indrømme. Men nu har vi frisk det hele, så vi går på med godt humør og alt sådan noget der. Det er ikke super ideelt. Men jeg er rimelig overbevist om, jeg ved, hvor jeg døde, sådan en cirkus. Lige hernede af. Oh, det er ikke super dumt. Ja, det er super dumt, hedder det. Er det ikke mig lige der? Access inventory. Sådan der. Farvel. Nå, vi skal lige... Vi skal lige have noget tøj på, tror jeg. Det har vi her. Og så er vi egentlig... Der. Så er det ikke rigtig nødvendigt med at gå ned og drikke vand nu. Så det var held i uheld. Jeg ved ikke, hvordan man skal vælge at se på det. Det er selvfølgelig en effektiv måde at slippe for at hente vand på. Men jeg tror, vi alligevel skal prøve at lave et af de der water jug. Water jar hedder det vel stadig. Men vi skal lige finde ud af, hvordan man laver det der cementing paste. Fordi nu har vi den der mortar and pestle. Og vi skal lige finde ud af, hvordan man bruger sådan en. Men det lærer vi nok hen ad vejen. Jeg tror ikke, det er så svært. Lad os lige tage noget... Nej, vi lader bare det være her. Oh, der er altså rimelig meget mad, faktisk. Nå. Mad har vi så herinde. Der har vi... Mortar and pestle. Lad os bare placere den her i første omgang. Access inventory. Hvad skal man så putte ind? Okay, satin og stone skal man bruge. Jeg har noget satin, tror jeg. Der. Og så skal man også bruge noget stone. Det er jo fint nok, så kan vi godt lave det her. Stone og satin. Sådan der. Jeg ved ikke, hvor meget skulle vi bruge af det? Vi skulle bruge en del, faktisk, tror jeg. Hvad var det, vi skulle... her. Vi skal bruge 7, og vi har 0. Man skal også bruge crystal. Det ved jeg ikke, hvordan man får. Så det kan godt være, at det måske lige må vente lidt, før vi får lavet sådan en. Men lad os lige få lavet sådan en her. Bare lige smidt vores metal herind. Weapons. Og lave os sådan en her. Så får vi lavet en metal hatchet, og så har vi egentlig
mere eller mindre det, vi skal bruge for at kunne drage afsted. Vi glemte at tage den med, gjorde vi ikke? Det gjorde vi. Sådan der, så tror jeg lige, vi smider alle de her ting her, herind. En wooden wall skal vi ikke rigtig bruge på os lige nu. Hvor meget mad har du? Access inventory. Du lader til at have meget fint med mad. Hvor meget mad har jeg? Jeg har lidt. Jeg skal måske lige have lidt mere. Så tager vi lige det her med. Smider lige halvdelen ind i fuglen eller et eller andet. Jeg ved ikke om det er... Okay, nu tager vi så bare afsted. Det er også fint nok. Og måske skulle jeg egentlig tage en til metal pick med. Jeg ved faktisk ikke om det er dumt eller godt eller skidt eller et eller andet. Men jeg tror lige vi crafter en mere, bare just in case. Det vil være lidt fjollet, hvis det er, vi går hen og mangler den. Selvom jeg tvivler stærkt. Så skal vi måske lige smide nogle ekstra ting herind. Vi skulle lave en til af de her, det er rigtigt. Storage. Der, den koster... Okay, vi mangler lidt wood. Det er overbevist om, vi har herinde. Der er wood. Og large. Hvad hedder det ikke large? Nå, vi skal ind i craftable. Der og craft item. Så kan vi lave sådan en, og så kan vi lige placere den ned. Jeg ved ikke lige helt hvor endnu, men det finder vi vel ud af. Hvor den skal være. Herover måske, ved siden af sengen. Sådan der, så kan vi lige smide nogle flere ting herind, fordi... Vi er måske ikke interesseret i at tage alt det her med, hvis der vi alligevel skal ud og... samle en masse ting, som måske kommer til at veje noget. Ja, vi kan godt tage halvdelen af det her wood med. Og slingshot, vi har ikke noget at skyde med alligevel. Så kan vi smide den her? Det kunne vi, men sandt den. Så hvor meget har vi så på os nu? Nu har vi 20, og vi har plads til 220. Så vi er egentlig klar til nu at tage på eventyr, og måske lige finde lidt metal. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg går også ud fra, at det er deroppe, man får, hvad det hedder, crystals. Så det kan godt være, at vi måske skal prøve at lede efter sådan nogle også. Og jeg har sådan en nogenlunde idé af, hvor jeg bor henne. Så det burde ikke være umuligt, og vi skal bare den her vej. Og også aftensolen, som sikkert er morgensolen, står og bager lige ind i ansigtet på mig. Jeg ved faktisk ikke, om der er nogle bjerge tættere på, som måske er samme mulighed, som dem vi er på vej hen til. Det kan være, at de derovre faktisk... det kunne egentlig være, at de er tættere på. Det er de vel næsten. Vi kan i hvert fald se dem. Hey. Så lad os prøve at flyve over til de her bjerge. Der har jeg faktisk heller ikke været endnu, så det kan være, at der er noget derovre, som måske er værd at gå efter. Umiddelbart virker det jo til at være relativt tæt på, men taget i betragtning af, hvor længe jeg har fløjet, så var det måske ikke så tæt på, som jeg gik og troede. Men må det ikke, det går alligevel, vi er snart derhenne. Og fuglen her er... Der er lidt energi tilbage, men han er ved at være lidt træt. Så det skal nok blive interessant at se, hvordan det kommer til at gå. Han skal bare helst ikke blive helt drænet for energi, fordi så er det, at vi begynder at falde mod jorden. Og så begynder det så småt at blive kritisk. Men vi er deroppe lige om lidt. Og så er det, vi har mulighed for måske, hvis vi er heldige, at mine nogle ting og sager. Jeg ved faktisk ikke, om det her er en af de steder, hvor det er, der er gode ting og sager og mine. Det håber jeg lidt, der. Oh, der er faktisk noget her. Det lader i hvert fald til at være tilfældet. At jeg tror måske, det derovre, det kan være crystals, hvis jeg ikke tager meget fejl. Jeg har virkelig ingen idé om, hvordan crystals ser ud, men jeg tror, det er sådan der. Skal vi prøve at tjekke, om det er crystals? Ja, det er crystal. Nu er det ikke sådan, at en hatchet giver mere, vel? Nej, den giver stone. Og det er vi ikke interesseret i. Vi er interesseret i crystals. Og så er vi interesseret i metal. Jeg håber også lidt, at min fugl kan bære lidt.
Det er selvfølgelig ikke verdens stærkeste fugl, men jeg har også glemt at tænke på, at jeg skal have vand. Det er fuldstændig svært ud. Men det var fordi, vi skulle bruge crystal, for at vi kunne lave en water jar. Og det var vi jo så lidt nødt til at tage herop for at få. Men nu har vi da i hvert fald noget metal, og det er jo lækkert nok. Vi skal heller ikke komme til at veje for meget, til vi kan flytte os. Jeg tror, vi kan smide noget i fuglen, hvis jeg ikke tager fejl. Helt fejl. Access inventory. Kan vi så ikke smide det herind? Men hvor meget vejer den så nu, hvis der vi ligesom sidder på? Så vejer vi faktisk for meget, så vi har faktisk for meget nu. Så den kan ikke flyve. Ikke super ideelt. Hvad gør man så? Hvad gør man så? Hvad vejer vi egentlig? Vi vejer 40. Hvis vi nu smider det der, kan vi så ride på den? Hvor meget den så op på i vægt, så er der lige præcis nok. Og så har vi jo egentlig også de ting, vi kom efter. Kan den ikke flyve? Nej, den kan sikkert stadig ikke flyve. Så det er jo heller ikke ideelt. Så må vi smide lidt mere fra vores eget inventory, fordi jeg tænker, at de der ting, den har fået, måske godt kunne bruges. Lidt wood kan vi nok godt undvære. Hvis det er, hvad der gør, at vi kan komme hjem, så giver vi afkald på det. Det går langsomt, men det går fremad. Så skal vi egentlig bare hjem af igen. Den her vej, vi kom fra. Så det kommer til at tage lidt tid. Okay, den klarer det ikke super godt. Nu må du helst gerne lade være med at dø, Noller Niels. Du skal egentlig bare ud fra bjerget, og så egentlig bare glide hjem, hvis du kan det. Jeg tvivler lidt, men vi får se, hvordan det kommer til at gå. Okay, man får altså vand af, ja, det regner, ser det ud til. Så det er jo lækkert nok, men så er det egentlig bare hjem af igen. Og kan det ikke tænkes, at vi bor derovre et sted? Går det den rigtige vej? Hvis det går den rigtige vej, så det gør det ikke. Så bor vi ikke derovre af. Går det her den rigtige vej? Gør det det? Jeg tror, vi skal den her vej, faktisk. Ja, det går den rigtige vej nu. Okay, det var lidt uheldigt, faktisk. Ja, meget uheldigt, faktisk. Jeg fik lige lidt hjælp til at få reddet mine ting af The Mission, så det sætter jeg rigtig stor pris på. Så jeg kom tilbage og fik mine ting, og nu efterlader vi det her sted. Fordi nu vil vi gerne væk herfra. Fordi nu har vi har ingen glade minder herfra, andet end at vi selvfølgelig har fået en masse metal, som vi selvfølgelig også sætter rigtig stor pris på at få. Men nu skal vi så finde tilbage i forhåbentlig i et helt stykke. Jeg tror så småt, jeg har fundet hjem. Det tog også kun rigtig, rigtig lang tid at finde. Fordi at jeg fik den her fugl skulle lige hvile sig et par gange og få lidt mere energi, før jeg kunne påbegynde min videre færd hjem. Og jeg tror så småt, jeg har fundet vejen. Og det skulle meget gerne være lige heroppe, jeg bor. Hvis ikke det var, fordi der var en kæmpe dinosaur, som vi måske skulle prøve at tage ud, hvis det er muligt. Det ved jeg ikke, om det er. Det tror jeg ikke. Jeg tror sikkert, jeg formår at ødelægge et eller andet. Vi skal lige have vores gode sager herfra. Metal. Og ind her. Og man kan sikkert smelte dem på en mere effektiv måde, end jeg gør nu. Men det er jo fint nok alligevel. Og vi fik nogle crystal. Vi fik crystals. Sådan der. Og hvad manglede vi så? Vi mangler noget stone, før vi kan lave nogle flere af de der, før vi kan lave en water jar. Så lad os bare smide dem alle sammen herind, alle vores sten. Så vi kan... jeg tror, jeg kom til at lave en for meget, måske. Nej, det gjorde jeg ikke. Eller det ved jeg ikke, om jeg gjorde. Måske. Men må ikke, det går alligevel. Hvor mange skulle vi bruge for at kunne lave et water jar? Der, vi skal bruge 7.
og så har vi egentlig nok til at lave et water jar, hvilket jeg nok kommer til at blive meget glad for. Jeg ved ikke rigtig, hvordan sådan en her fungerer, men vi prøver alligevel at craft item. Jeg tror bare, det er sådan, det fungerer faktisk. Det lader i hvert fald til at være sådan. Og så har vi nu et water jar, som vi så kan fylde med vand. Og der med det, og der med det. Og så lad os lige læse, hvad sådan en her gør. Okay. Okay, der står, at den kan fyldes med vand, men den er også lidt tung. Men må ikke det går alligevel. Der, vi skal prøve at se, om vi kan fylde den med vand. Kan man have den i hånden? Det går jeg vel ud fra, man kan. Det prøver vi lige at se, hvordan det fungerer. Hvordan selekter jeg den? Burde den ikke være selektet nu? Okay, vi lægger den i slot nummer 4, og så trykker vi på 4. Oh, sådan der. Okay, det er smart nok. Yes, jamen så tror jeg faktisk også, at jeg vil takke af for i dag, og håbe, at I har nydt den her episode. Hvis I har kunne lide den, er I selvfølgelig mere end velkommen til at smide et like, og så ses vi næste gang. Hej hej. Nej, Flint! Flint! Nå, okay. Jeg tror, Flint er død. Okay, vi dræbte den ene. Sådan der, vi dræbte dem begge to. Det gik jo egentlig meget godt. Men så vil jeg også sige tak for i dag, og så ses vi næste gang. Hej hej.